Bjergskred. Det må du undskylde. Jeg drømte, jeg var et isbjerg, der til. Prøv at huske, vi er to nu. Det er da lidt svært. Det er jo dobbelt så mange som før. Rikke, du skal op. Klokken er over 10. Hvad? Gud, jeg skulle have været der 7:30. Hvor er nu den pulverkaffe hen? Kan du ikke tale lidt tydeligt, Aska? Jeg er ikke tit til at drikke kaffe, men smid lige kjolen derhen. Ja. Den anden! Ja. Kjole, det ligner en af min fars undertrøje. Det er min fars undertrøje. Smør lige en madpakke til mig. Så gerne, frue. Gammel. Ja, du skal snart bytte med en ny model. Nikolaj, vi er helt forkert i hovedet, når jeg kommer. Det er anden gang i den her uge, jeg kommer for sent. Hvad med at blive hjemmegående, husmor? Genialt. Hvad er der på? Du kan få lige, hvad det skal være. Spejepølse og ost. To af hver. Du, gætter du den med slikker, der er sådan en doven kone? Ja, åh, Tue. Ja, ja. Jeg forsøger at tænde en lille lys i de små øjne. Er det min ostemad, du står og æder? Du lader med, frøer, lige hvad går. Jeg spurgte, om vi ville være med i et kollektiv ude i Herlev. I Herlev? Ja. Det ville også være praktisk, når børnehaven ligger på Christianshavn. Det skulle være en stor familie. Vi kunne også lave vores egen lille stor familie, der er med. Ikke lige nu. Åh, hvorfor virker det åndssvagt væk-ur, ikke? Væk-uret er en kapitalistisk opfindelse og går sin undergang i møde. Skal du arbejde meget i dag? Er du sindssyg hele dagen? Jeg får ikke engang tid til at spise. Stakkels lille mand. Hvad er det? Har du glemt noget? Ja, det er lørdag. Jeg har fri. Nå, det er det sgu også. Du hygger dig nok. Ja, det er videnskabeligt faktum, at hjernen arbejder meget bedre, efter den har fået et ordentligt skud spejepølsemad. Ha' en bid. Jeg har min madpakke. Du, ved du hvad? Du har fri, så jeg skulle da også fri. Værsgo. Skulle vi så ikke tage i skoven med madpakke? Det er sådan et dejligt vejr. Vi skulle også tale lidt om den store familie. Åh, du mener, fordi vi ikke må bo her? Ja, nu tænker jeg nu mere på vores egen lille private store familie. Det løber ingen steder. Det gør skoven heller ikke. Vi kan nå det hele. Kjærsen! Regina, hun er et besøgende. Ja, så han politiet her igen. Så stak han af. Og efterlader sin jakke som færd. Hvad synes du? Ja, da det var det, du sagde. Hvor skal I to hen? I skoven. Det var sgu da en god idé. God fornøjelse. Skulle vi to ikke også tage en tur i skoven, Sonja? Hå? Hvor vil hun nu af? Det var nok pænt af Anne Frohlsen. Jeg skal nok passe på det. Nu er det vel ikke for meget lejlighed med Bimmer? Nej, det går nok. Jeg skal ud og købe en, men så kan Olsen kigge efter ham, ikke Bimmer? Jo, jeg kan jo ikke lige at fortælle ham Egon på én gang, altså. Egon? Ja, han hedder Egon. Han er ansat ved kommunen. Tak skal de have, Frohlsen. Jeg skal nok passe på det. Det er til, så. Nå, jeg kan det så lægge det til at sove. Jeg ligger så
Ja, her er suttelutten. Hvad laver du? Jeg prøver at få Bimmergeden til at sove. Bimmergeden? Det var Carla. Hun ville gerne låne vores pæne kaffestel og likørglassene. Forlangte du så Bimmer som pant? Nej, jeg lovede bare at passe ham, mens hendes nye ven kommer og drikker kaffe. Jeg kunne ellers godt tænke mig at komme en tur i skoven i dag. I skoven? Men du prøver dig da ikke om. Du plejer altid... Nå, jamen i dag kunne jeg altså godt tænke mig at komme en tur i skoven. Hvorfor skal vi passe Bimmer? Vi? Det er sådan, at Carlas ny ven, han hedder Egon og er ansat ved kommunen. Han ved altså ikke, at Carla, hun har Bimmer. Hvad så? Det er sgu da ikke noget at skammes over. Vi er der mennesker. Ja, hun vil gerne fortælle det sådan lidt langsomt. Hvor fanden siger man, at man har en unge langsomt? Nej, det er sgu noget pjat. Der må være rene linjer. Ja, du fortalte heller ikke mig, at du var ringforlovet med hende Henny, dengang vi mødte hinanden på aftenkursus. Det var noget andet. Det er jo også så længe siden. Nej, det er sgu noget pjat. Kan du huske sidste gang, da hun ikke fik fortalt sin nye venner, hun havde Bimmer? Han strøg i samme sekund, han fik det at vide. Ja, han var heller ikke bedre ved. Nå ja, hun gik rundt og hylede i 3 uger. Nej, du, det er bedre at sige det, som det er med det samme, før det bliver alt for hit mellem dem. Lige i panden. Du, jeg har en unge, og hvis han ikke kan lide det, så kan han skride. Nu tager jeg Bimmer, og så går vi ind og hilser på den fremmede mand. Jamen, det kan du ikke gøre. Ikke det? Tænk på Carla. Jamen, det er sgu da også hende, jeg tænker på. Det havde du nok ikke ventet, kammerat. Nej. Du må tage sandheden som en mand. Det er hendes, ham her. Bimmer hedder han. Nu kender du sandheden. Ja, vel jeg. Ja, jeg siger det som det er. Mig rager, det er en høstblomster, vi skal have jer en lille hyrdetime. Mig og konen skal nok passe Bimmer så længe. Men det skal være på reelt grundlag, du ved det. Jamen, jeg havde da ikke tænkt mig... Så nu ingen udflugter. Det er ingen skam at have en unge. Det er der så mange, der har. Det kan jeg svipse, det skidt. Heller sandheden end en anonym henvendelse senere. Jamen, vi har faktisk fået en anonym henvendelse. Nå, du har allerede fået en anonym henvendelse. Ja, folk er sgu søde. Jamen, så er det ikke nogen hemmelighed længere, hva' Egon? Egon? Ja, hedder det ikke Egon? Det hedder Willy. Jamen, skal du da ikke ind til Carla? Carla? De skal overhovedet ikke høre, hvad han siger. Han er patologisk løgner. Ja, hvor skal du så hen? Hej, jeg skal op på kvisten. Vi har hørt, der skal bo et par unge mennesker deroppe. Nå, og hvad så? Ja, det må de ikke. Det er forbudt. Det er brandtilsyn. Ja, det er forbudt at bo i hele huset. Det er jo erklæret for uegnet til menneskelig beboelse for 15 år siden. Ja, men siden den forrige lærer, frøken Ludvigsen, fraflyttede, er der nedlagt forbud mod, at den lejlighed bebos. De unge mennesker må omgående flytte ud igen. Hvad for nogle unge mennesker? De unge mennesker, som vi har fået meddelelse om, bor deroppe. Jamen, de tror sgu da ikke på alt, hvad folk siger anonymt. De ved, hvor sådan nogen er. Viseverden fortalte mig. Maja, han er plørefuld. Han kan hverken huske fra næste røv. Dem, han taler om, det er fra før Ludvigsens tid. Jeg vil gerne selv have lov til at overbevise mig. Jo, jamen... Der vil de selv se. Der bor ikke nogen. Hvad betyder så Ture og Rikke? Ture og Rikke? Det står der ikke. Der står, det er forbudt at drikke. Det er fra den gang, der holdt så mange spritter til at hoppe. Der står Ture og Rikke. Nå, jamen det er fra den gang, han var dueslag hoppe. Ture og Rikke var et par brevduer. Mægtige. Hvem har det dueslag? Ja, det er nedlagt for længe siden. Hvad er der så nu derinde? Hvad? Nu? Nå ja, det er sådan en slags... Pulterkammer? Hvis pulterkammer. Nærmest hele huset. Nå, så har de nok en nøgle til det. Nej. Nå, nej. Nej, jeg er så slem til at smide nøgler væk. Hvem har så en nøgle? Det har Larsen her ved siden af. Nå, så må jeg hellere tale med Larsen. Jamen Larsen, han er sgu med hjemme nu.
Nej, han arbejder også om lørdagen, ja. Han er montør. Hvornår kommer han tilbage? Senere, hen på dagen. Ved trætiden. Godt, så kommer jeg igen senere. Ja. Nå, er det dig, hvor du kom indenfor? Ja, tak. Nej, det er alt for galt. Jamen, kom de bare igen ved trætiden, så er Larsen sikkert hjemme. Jamen, Larsen er der af for sig. Åh, det må du sgu meget. Pardon, Maja. Nå, farvel, farvel. Hvis jeg ser Larsen, skal jeg nok sige besked. De har jo ikke nøglen til pulterkammeret. Pulterkammeret? Ja, vi har da ikke noget. Pulterkammeret, det var jo det opfring lå i sin båd. Jamen, der bor der... Maja! Nu har du jo drukket igen. Pulterkammeret. Nå, nå! Der må forresten heller ikke være pult, der kommer op. Det må ryddes. Jamen, det ordner vi bare roligt, bare roligt. Men... Tosse mand, det var sgu brandtilsynet. Brænder det? Nej, Ture var ikke, må ikke bo deroppe. Nej, men det sagde jeg til dem allerede, da de flyttede ind. Jamen, nu bor de der altså. Ifølge brandvedtægten er der forbudt. Jamen, hvor fanden må det have, de skal flytte hen? Nej. Nej, det kan jeg selvfølgelig godt se. Du, vi må have fat i Larsen. Jamen, du sagde jo lige, at han ikke var hjemme. Åh, Maja, for fanden. Prøv nu for en gang skyld at bruge den der til at tænke med. Åh, du skal da sgu også altid ud. Nå, men jeg skal ikke blande mig. Jo, det er netop det, du skal. Du skal hjælpe med. Så, hent Larsen og kom op til mig. Hvad sidst? Sonja. Sonja, hent nogle bajer. Skal du nu drikke? Nu skal der arbejde. Så du lukker lige op, så henter jeg selv bajerne. Goddag, fru Olsen. Herligt vejr i dag. Yeah. De bliver da også yngre og yngre hver gang. Som de kan sige det, Lars. Så kom nu med ind. Åh, nej. Sæt nu den kost, Maja, og slap af. Skal du ikke passe Bimmer, Sonja? Hva? Ja. Nå ja, men hvis du vil have noget at spise i dag, så må du passe ham om en times tid. Jeg skal i by. Ja, ja, ja. Det ordner sig. Du, Larsen, vi skal lave et lille bræk. Beklager, Olsen. Jeg har givet afkald på min tidligere virksomhed. Jeg er i den situation, at jeg helt betragter mig som emeritus. Ja, jeg er sgu ligeglad, hvad for en tusse du er. Men vi skal lave det bræk alligevel. Et ualmindeligt besøg, kan du kalde det. Skål. Nej, tak, Olsen. Jeg tror, jeg renoncerer. Jamen, vi gør en god gerning. For os selv eller andre? Ture og Rikke. Desværre, Olsen. Jeg har altid holdt venskab og forretning strengt adskilt. Jamen, de må ikke bo der for brandtilsynet. Jeg har skam sagt det til dem. Hvad har det med mig at gøre? Jamen, hør nu her. Mere kaffe? Hvad? Ja, tak. Nå. Her bor du altså? Ja. Her bor jeg da. Askam pænt. Og sikke et flot kaffestel. Ja, det fik jeg. Nej, jeg lånte det af fru Olsen. Det kender jeg godt. Jeg låner også samtidig Bjørns vogn. Det kan ikke være nemt at få sådan en lejlighed, hva'? Jeg mener, du er ikke boligberettiget? Nej. Nej, men jeg kendte en. Nå ja, det er det, det gælder om i dag. Jeg ved, for jeg ellers kan man... Du først. Nej, dig, fordi du er gæst. Nå ja. Tja, jeg... Sikke nogle flotte potplanter, du. Vander du dem selv? Ja. Ja, fordi jeg har grønne fingre, som de siger. Nå. Skal vi ikke have en lille likør? Jo, tak. Ja, jeg har en bananlikør. Nå. Jeg tror sgu aldrig, jeg har smagt bananlikør. Nej, det smager så nærmest af bananer. Men du måske hellere have en bajer? Hva? Nej, nej, nej. Sikke nogle flotte glas. Ja. Dem lånte jeg også af fru Olsen. Nå.
Skal vi have lidt musik? Ja. Jeg spiller selv lidt guitar. Jeg tror nok, jeg har en plade med en guitar. Du, Karla? Skal vi ikke danse? Om formiddagen? Hmm? Jeg tror aldrig, jeg har prøvet at danse om formiddagen. Vi har da heller aldrig drukket bananlikør om formiddagen. Du vil måske hellere have en bajer? Ja, nu hvor du siger det. Jeg skal ikke have noget glas, jeg tager den og beholder den. Er det din? Nej. Nej. Det er min søsters. Nå. Han hedder Bibber. Han er sød. Nå. Skal vi danse? Ja, Larsen har snuppet bordet, og nu skal jeg sige Maja, du kan også godt have den her kaklovnskærm, og så snupper jeg selv nogle stole. Nej, hvad er det, I gør? Min pæne marokkanske puder kaklovnskærm. Ja, slap nu af, Sonja, det er i orden. Der sker ikke noget. Jeg skal også straks i byen. Nå ja, vi har travlt her. Kom så, putter. Ja, ja, vi har. Men. Sådan. Med. Du sidder bare der og æder. Nej, når jeg er færdig med det varme. Ja, altså, den her, den er mægtig. Den er mægtig. Den er godt svinebetrækket. Kom nu her, Maja. Jeg tager den bare, Olsen. Vi har længe trængt til en ny sofa, Clausen. Den vil jeg ikke undvære. Han tager til middag der hver dag med ævekatten på maven. Du giver ikke nogen ævekat. Så løft nu, Maja, dit skat, ikke? Nej, nu må du passe ham. Jeg har ikke tid mere. Nej, altså, jeg er travlt. Ja, jeg har ikke en smule i huset. Du passer ham. Nej, nu kan det sgu altså være nok. Nu går jeg direkte op til Karla, og så skal jeg nok. Hvad siger du? Ja, det passer. Er han din, unge? Ja. Det har du da ikke sagt noget om før. Næh. Det er fordi, jeg tænkte, at det kunne være lige meget, hvis vi kun skulle ses et par gange. Jeg kan jo godt lide dig. Sådan. En unge? Det er sgu temmelig meget lige på en gang. Du må meget undskylde, Karla, men nu har jeg sgu ikke tid mere. Vi har meget at lave her i huset i dag, ikke? Og det siger der kammerat Bimmer. Det er sgu den dejligste unge, der nogensinde er lavet af mennesker, ikke? Ja, værsgo, han er din, og det skal du sgu være glad for. Farvel til ring, Bimmer. Ja. Nu ved du det altså. Han ser sgu meget sød ud. Hvad er du kalder ham, Bimmer? Dag, Bimmer. Dag. Nå, er du så tilfreds? Ja. Men vi fik jo den anmeldelse, og det der må rødes ud. Ja. Tag det nu roligt, ikke? Du gør bare din forbandede pligt, kammerat. Kom ind, jeg giver en bajer. Det var morsomt at hilse på dem. Kan jeg så se, at det var rigtigt, hvad jeg sagde? At det ligner et pulterkammer, ikke?
Ja, men min pulterkammer må der heller ikke være. Nej, det må der heller ikke være. Nej, det må ryddes. Og nu har vi gået og lavet alt det arbejde. Ja, hvad? Ja, ikke jeg med at finde nogen, der kan hjælpe os med at rydde det, som sagt, ikke? Ja, ja. Men det kan du tage ganske roligt, det har jeg lovet dig. Ja. Det skal nok blive fjernet, ikke? Det skulle ikke være noget problem, hvis vi beder alle hjælpe til, så det skulle nok ja, det er trygt, ikke? Der er ingen af os, der har interesse i at have udstående med myndighederne. Nej, frøj for den. Det sagde også det brandtilsyn i morges, sagde ikke det? Vi vil ikke have noget udstående med, vi skal nok klare den. Tag det helt roligt, du, ja. Det fjerner vi. Ikke, Maja? Jo, det skal alligevel fjernes, når Ture Rikke kommer hjem, ikke? Uden hensyn til, hvad jeg så finder på, så skal jeg have mit fjernsyn klokken 7:30. Skynd dig nu lidt. Hvad er det, der flæder? Storfamilien. Du, jeg har glemt mine nøgler. Hvad det ligner dig? Ture!